Loppen, græshoppen og springgåsen ville engang se, hvem af dem, der kunne springe højst. Og så inviterede de hele verden og hvem, der ellers ville komme og se den stads. Og det var tre ordentlige springfyre, da de kom sammen i stuen. Ja, jeg giver min datter til den, som springer højst, sagde kongen. For det er så fattigt, at de personer skal springe om ingenting. Loppen kom først frem. Den havde sådan nette manerer og hilste til alle sider, for den havde frøkenblod i sig og var vant til kun at omgås mennesker, og det gør nu så meget. Nu kom græshoppen. Den var ikke nok betydeligt sværere, men den havde dog ganske god skik på sig og var i grøn uniform, og den var medfødt. Desuden sagde personen, at den havde et meget gammel familie i det land Egypten, og at den herhjemme var højt vurderet. Den var taget lige fra marken og sat i et korthus, der havde tre etager, alle sammen af herreblade, der vendte den kulørte side indad. Der var både døre og vinduer, og det skåret ud i livet på hjert og dame. Jeg synger således, sagde den, at 16 indfødte forekyllinger, der er pivet fra små af, og dog ikke har fået et korthus, har ved at høre mig ærgeret sig endnu tyndere, end de var. Begge to, både loppen og græshoppen, gjorde således godt rede for, hvem de var, og at de troede, de nok kunne ægte en prinsesse. Springgåsen sagde ikke noget, men man sagde om den, at den tænkte desto mere. Og da hofhunden bare snøftede til den, indestod han for, at springgåsen var god familie. Den gamle rådmand, der havde fået tre ordner for at tie stille, forsikrede, at han vidste, at springgåsen var begavet med spådomskraft. Man kunne se på ryggen af den, om man fik en mild eller en streng vinter. Og det kan man ikke engang se på ryggen af ham, der skriver almanakken. Ja, jeg siger nu ikke noget, sagde den gamle konge, men jeg går nu sådan altid og tænker mit. Nu var det springet om at gøre. Loppen sprang så højt, at ingen kunne se det, og så påstod de, at den slet ikke havde sprunget, og det var nu lumpent. Græshoppen sprang kun halvt så højt, men den sprang kongen lige i ansigtet, og så sagde han, at det var ækelt. Springgåsen stod længe stille og betænkte sig. Man troede til sidst, at den slet ikke kunne springe. Bare den ikke har fået ondt, sagde hofhunden, og så snøftede han igen til den. Rutsch! Sprang den et lille skævt spring hen i skødet på prinsessen, der sad lavt på en guldskammel. Da sagde kongen, det højeste spring er at springe op til min datter, for det er det fine af det. Men slikt hører der hovedet til at falde på, og springgåsen har vist, at den har hoved, den har ben i panden. Og så fik den prinsessen. Jeg sprang dog højst, sagde loppen, men det kan være det samme. Lad hende kun have den gåseræd med pind og med bag. Jeg sprang dog højst, men der skal i denne verden krop til, for at de kan se en. Og så gik loppen i fremmed krigstjeneste, hvor man siger, at den blev slået ihjel. Græshoppen satte sig ud i grøften og tænkte over, hvorledes det egentlig gik til i verden. Og den sagde også, krop skal der til, krop skal der til. Og så sang den sin egen bedrøvelige vise, og det er den, vi har taget i historien, som dog gerne kunne være løgn, om den end også var trygt.